Aarhus Rundt. Mange førtidspensionister er usikre på, om de må arbejde, når de modtager førtidspension. Vi har talt med Jytte Mogensen i Åbyhøj, som netop har fået et skånejob. Desuden har vi besøgt arbejdspladsen Race Hall i Aarhus, hvor den 23-årige førtidspensionist Rasmus Sjærlund har fået et skånejob. Direktør Henrik Stærmose Race Hall er meget begejstret for ordningen. Man må nemlig gerne arbejde i et vist omfang, selvom man er på pension. Jeg har fået førtidspension på 1.12.08 på grund af slidgigt i lænden. Og jeg tænkte, det bliver dejligt. Nu kan jeg foretage mig nogle af alle de der sysler, jeg gerne vil, og også har gjort, men ikke har haft så meget tid til. Og det går også fint de første år, halvanden. Men så begynder jeg at kede mig lidt, selvom vi har det, jeg har det godt, hvor vi bor, og vi har et fantastisk forhold til vores naboer. Men det kan ikke helt udfylde det. Og jeg har så i mellemtiden fundet ud af, hvem jeg skal kontakte angående og få et skånejob. Og gør det, og er så, har så indtil i dag været i afprøvning for at finde ud af, hvordan om det var noget, jeg kunne lide, og det var noget, om de kunne bruge mig. Og altså lige i dag aftalt, at jeg bliver ansat i skånejob 10 timer om ugen per 1.10. Men er det jo gået i arbejde? Jamen det går udmærket, der er ikke sådan lige det store arbejde lige nu. Okay. Jeg synes, det er en god ordning med skånejob, hvis man gerne vil bare have nogle få timer om ugen. Det kommer hen omkring den første, og så er det, kommer dem, der afregner kvartalsmæssigt også nu her, så der bliver nok lidt mere. Så det er for det første, at man kommer ud, for det andet får man også en lille indtægt ved siden af. Men det primære i et skånejob er at komme hjemmefra og stadigvæk bruge sin viden inden for det område, man nu har været ansat i. I forbindelse med, at jeg startede på det skånejob, har jeg så observeret, at det giver mig faktisk mere energi herhjemme også. Fordi jeg synes, når man er i gear og kommer hjem, man fortsætter, og man har også energi de andre dage, hvor man ikke er på arbejde. Og jeg kan da også forstå på min mand, at han er mere glad for at komme hjem nu, fordi jeg har fået et andet humør. Jeg er ikke så negativ mere, som jeg nok var ved at gå hen og blive, i kraft af, at jeg ikke så enten de fire vægge og græsplænen udenfor. Så jeg kan kun anbefale, at folk, hvis det er muligt, prøver at skaffe sig et skånejob. Det er også, hvad kan du bruge i dag ud også. Og hvis der ikke skal mere til for at få en bedre livskvalitet, synes jeg bestemt, det er noget for alle, der bare har lidt arbejdskraft tilbage i sig endnu. Nej, ellers også. Jo, så havde jeg så den samtale med Line der, med ansættelsen, og hvad vi ellers sådan, hvordan det ellers gik, og hvad de synes, og hvad jeg synes, og om der var noget, jeg manglede, og så det fik vi også klart. Sådan. Og så bliver der lavet ansættelsesprøve. Det startede jo, da jeg var 12 år gammel med at have ondt i ryggen, og ja, så fik jeg blokader, og de kunne ikke rigtig finde ud af, hvad der var galt med mig. Og, ja, så gik jeg jo bare lang tid med at have ondt i ryggen, og indtil at ja, jeg slet ikke kunne arbejde, og blev nødt til at ligge derhjemme, når jeg kom hjem fra arbejde, bare lå og havde ondt, og ikke kunne gøre noget. Det var sgu ikke fedt. Så blev jeg jo sendt ud i, ja, noget arbejdsprøvning, og ja, så kom jeg så på reumatologisk afdeling på Områ sygehus, hvor de så fandt ud af, at jeg havde en ekstra lændevivel og manglede 4 diskusskiver, og ja, min ryg, den lignede jo en 70-årig mands ryg. Godt slidt. Så har jeg som 23-årig fået tildelt førtidspension, og ja, det er jo ikke lige det fedeste i hvert fald, at du ikke har nogle kollegaer, der kan tage op og snakke med, og jamen, have noget at lave hele dagen. Man ligger jo bare som regel derhjemme, bare har ondt af sig selv. Udover sin pension, så kan man jo få skånejob, og det, ja, der kan man få mellem, tror det, 9-15 timer om ugen eller sådan noget, med bevilling og med hjælp fra kommunen, og det er jo rart nok sådan, at man kan, ja, arbejdsgiveren får nogle penge et eller andet sted fra, i stedet for at det alt er ud af hans lomme, og
og man føler, at man også ja, får lavet noget for pengene. Vi er jo helt vilde med skånejobsordningen. Både set fra en virksomhedssynspunkt, at vi får en medarbejder til en fornuftig løn, men vi har selvfølgelig også interesse i at gøre samfundet og ikke mindst den unge en tjeneste ved at bibeholde dem i beskæftigelse. Jeg synes jo, i Rasmus' tilfælde, det er alt for tidligt, en ung fyr på 23 skal være førtidspensionist. Så det vil vi selvfølgelig gerne sørge for, at han ikke skal være og blive ved med at være. Jeg har så fået et job herude i Race Hall, hvor jeg går som banemand og mekaniker og jamen egentlig alt muligt, hvor der nu skal gås til hånden. Og hvis der lige er et eller andet vigtigt, der skal laves, så må man jo springe til.